Ja, yeah, lad os bare, den var god. Lad os bare prøve at tage den bare en gang til. Vi tager den bare en gang til, ja, bare for at gøre det, som vi altid gør. Ja. Okay. Okay. Nej, det er ondt. Det er ondt. Fuck. Hej, fedt du kom. Jo. Rolig. Giv mig det. Hej, kan. Hvor så du? Du? Being sick like a boss. Ja. Nå, skal vi prøve? Nej, det skal vi ikke. Nej! Hele bukser. Jeg tror, jeg tager min telefon ud. Strækker den helt fuldstændig. Tillykke. Tak.